Hej og velkommen til min kanal. Lad mig rolle. I dag skal vi spille Sims. Vi skal spille fuldstændig fuldendt, og det er episode nummer 2. Så hvad er vi nået? Vi skal gennemføre en stræben. Og vi er her. Vi er ekstraordinære maler. Er vi kun nået til 1 af 4? Okay, så skal vi have 5 venner. Og vi har Bella, Lily, Mortimer, Cassandra. Vi mangler én ven. Og så skal vi på niveau 10 i 3 færdigheder. Niveau 7 i computerspil. Raketvidenskab er vi på niveau 2. Og niveau 8 på maleri. Velvære er vi godt nok niveau 3, men og det har jeg faktisk også lige opgivet. Men hun kunne ikke lide velvære. Hun synes, det var kedeligt. Så lad os komme i gang. Lad hende få dem op. Maleri er jo næsten færdig, men vi skal bare klare den der stræben. Og hvad er det, vi skal? 3 følelsesbetonede malerier. Sådan. Okay. Så skal vi på et museum. Jamen, vi kan da lige starte med at sælge den her. Skal vi... Ja, vi sælger. Det er, at vi lige skal støvsuge. Den der... Nå, det er fordi, vi sælger dem. Nej tak, Bella. Jeg vil gerne på et museum. Det er sjældent, jeg tager afsted på museum, faktisk. Der er, at vi kan nå at finde en femte ven. Hold da op, har du allerede sovet? Sådan. Jamen, det er jo perfekt. Og det er, hvad vi skal vente med at trykke på den der følelsesstøvsugning. Ja, det var et mesterværk. Fantastisk. Du skal støvsuge. Hvorfor vil hun ikke støvsuge? Støvsug. Hun synes ikke, jeg har beskidt. Alle de her kaniner tegner på noget andet. Okay, sådan. Lad os komme afsted og finde et museum. Nej, det er ikke et museum. Det er meget et museum. Det er et museum. Fedt. Af stige afsted skal vi. Så er vi på museet. Og malerier. Der er ingen malerier der. Der er herovre. Kig på. Lad os kigge på hønsemaleriet. Kig på. Og bymaleriet. Sådan. Jeg gætter på det malerier. Er der et sted, man kan male her? Så kunne vi jo bare lige male her nu, når vi var her. Der. Skal vi male? impressionistisk. Godt. Så kigger vi på billeder. Kan hun lide, hvad hun ser? Nej, hun skal tisse. Ja, lige før hun ikke kan nå at kigge på alle billederne, fordi det tager hun. Hun der god tid om. Godt. Bybilledet. Og hen til billedet. Og så går vi ovenpå igen. Eller, vi nåede aldrig ovenpå, men så går vi ovenpå. Og maler. Et lille. Det behøver jo ikke være stort. Sådan. Hun har taget det fine tøj på. Hen og det er jo en af de sæt, der er fra det... En af de der nye pakker, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Men det der er det fine sæt, hun har taget på for at komme på museum. Nej, nu er hun sulten. Yep. Men du skal altså... du har faktisk klaret det. Nå, jeg ved ikke at trykke. Du skal nok få noget at spise, når vi er færdige.
Du skal bare have 10 fabelagtige maleri. Den der, den kan da umuligt. Ja, fabelagtig er den. Den er okay. Det er fordi, vi er et andet sted. Vi prøver igen. Nu er det en stjerne, vi maler. Nu er niveau 9. Jeg tror, det er... Hvad er det? Den er også okay. Er det fordi, vi er et forkert sted? Vi sætter den til salg på Plopsy. Vi prøver lige den her. Så kan du... Så tager vi hjem bagefter. En blomst. Blomster. Den er faktisk pæn. Fabelagtig er den. Hvad står her? Hvad er den? Den er også okay. Hvad? Dalen. Så tager vi hjem. Hjem med os. Den er fabelagtig. Fedt. Sæt det selv på plops. Så kan man godt med de små også. Ja, hun skal bygge lidt bagefter. Bare for at vi lige kommer lidt videre med den også. Og den er også fabelagtig. Hun kan bare bedre finde ud af det herhjemme. Jeg gad godt, hun kunne 2 ting på en gang. En særlig gave til mig. Hej Bella. Hvorfor har du en særlig gave til mig? Du må gerne blive her. Selvsikker maleri. Hvad gav hun os? Det kan vi godt se, selvom vi er blevet gode venner. DJ Candy. Hvad er det? Skal vi lige se. Åbn Timmermans profil. En fantastisk syltegave. Nå. Det er sylte. Du er sød som syltetøj. Åh nej, hun er forelsket fornemmelse. Bella? nej. Nu skal jeg lige læse det for mig selv. Tænk, at der kan være så store følelser i så lille et glas. Bella fik hjertebanken, da hun gav glasset til hende Sofie. hvad hedder hun? Anne-Sophie tænker... Anne-Sophie husker med glæde den gave, som hun fik af Bella. Det var helt forsyltende. Og hun er hemmelig agent. Nå, vi må hellere hen og bygge videre bagefter. Lily? Nej. Det har jeg ikke lige lyst til endnu. Jeg har lyst til at stige mine færdigheder og lave en masse fabelagtige... malerier. Måske du skulle snakke lidt med Bella, fordi at det... er den fabelagtig? Det er den. Sæt den til salg på Plopsy. Og så er det simpelthen så varmt udenfor, så jeg tror bare, hun lige skal spille lidt. Der er en, der vil købe. Der er 2, der gerne vil købe. Send via Plopsy. Send via Plopsy. Det skal vi da lige have gjort. Og så skal vi lige male lidt. Vi kan lave en figurmaleri. Træt. Hvad står der her? Hun er op nede på niveau 10. Hun er nu mesterkunstner, og hun kan nu også lære andre simmer at male. Få en simmer til at opnå højeste niveau i malefærdighed. Ikke bare glat maleri. Nu er der en, der er udløbet. Den sætter vi bare til salg igen. Hvad er det her? Det er da ikke en syltegave. Det var jo denne her, vi fik. Red på. Hvad er den her? Den er også fabelagtig. Fedt. Nu er det ikke helt så varmt, så kan vi godt bygge videre. Hun er sulten.
Jeg har lavet noget ostetoast til køleskabet. Jeg er jo lige ved at sige til fryseren. Oh, der er en til, der er udløbet. Den der. Men det er jo også mange af dem, som vi lavede i starten. De var ikke så imponerende. Jo, den her, den er faktisk fabelagtig. Hvad er den her? Den er også fabelagtig. Så ved jeg ikke, hvorfor. Nå. Let's go. Nu smider vi resten i køleskabet, så har vi noget at gå og spise af. Og så skal vi bygge videre. Hvor langt er hun i raketvidenskab? Stadig? Nå. Hun har nu kun nået til niveau 3. Så er der niveau 5. Kan vi lige nå halvvejs i den næste her? Det ville være fedt. Det venter vi lige på. Nå, vi nåede ikke helt halvvejs. Flere slåskampe? Nej tak. Heller ikke saft i fællesskab. Jeg tænker, det er sjove fællesskab. Fordi så hjælper det lidt på computerspil. Hvad teknisk support? Nej. Der er ikke rigtig nogen for raketvidenskab, tror jeg. Ej, vi skal i hvert fald ikke have de gode gamle dage. Uha, så mange har vi egentlig heller. Men nu er der da lige en over. Er der for varmt på hende byg, måske? Jamen, jeg tænker, at vi lige skal videre i denne her. Hvis vi kun er nået 2 ud af 4. Godt. Vi laver lige en lille realistisk. Jamen, vi mangler faktisk kun en. Fedt. Det er faktisk de her stræben, som der tager længst tid. Snefestivalen. Og Finkebøl overdrivsdyrsko. Ja, yeah, nej tak. Og Lily, hun smutter hjem af. Men jeg synes, de her stræbne, de tager altså lidt tid. Rinka Shalbo. Clevete Bank. Nulo. Nurse. Sådan. Det tager alt på plads til. Så skal vi bare lave mesterværker. Skal de være større? Jeg synes, dem vi har lavet, de har været større. Har de? Nej, det er ikke sikkert, de har det. Men de har vist noget følelsesbetonet. Er det meningen, den skal lugte på den her måde? Endnu en, der vil købe. Send via Plopti. Ej, den er flot. Og det er et mesterværk. Sæt til sæt. Vi gider ikke at være... hvad hedder det? Sådan der. Vi gider ikke at være kendte. Vi skal bare nå stræben. Sidst jeg havde en simmer, som blev kendt. Så fik hun helt vildt mange forskellige følelser. Og det var kun fabelagtigt. Og havde svært ved at... Altså, så blev hun hurtigt sur, og så blev hun hurtigt glad. Eller ikke glad, så blev hun hurtigt ked af det. Og blev hun rigtig ked af det, når hun var ensom. Og det tog bare lige pludselig noget længere tid at gøre noget som helst. Lad os spille en professionel. Flugten spiller vi. Og der står der meget. Prøv at se, der er støvspore i luften. Vi skal have støvsuget. Sådan. Vi kæmper løs. Der er en, der vil købe en. Det er også den, vi næsten lige har lavet. Hvad er denne her? Også fabelagtig. Hm.
Niveau 8. Nu er vi næsten der ved den. Har vi egentlig noget her, der kan hjælpe? Hov, nu er hun fokuseret, så jeg faktisk lave en følelsesbetoner. Vi skal ned i bunden. Her. Sjældent søvnig. Nej. Næsten aldrig sulten. Kunne være god. Hvad er lært? Den kunne være god i forhold til raketvidenskab. Ubekymret. Nej, det synes jeg heller ikke, hun er særlig tit. Nej. Varmesikker. Jeg er godt nok tit varm, men jeg tænker også snart, at sommeren er over. Uafhængig kunne være god. Fordi så falder de sociale behov. Kortere tid. Større chance for at skrive eller male mesterværker. Ja tak. Så kan vi jo tage den der uafhængige også. Fedt. Så skal vi jo bare have malet. Matematisk diagram. Så får vi også logiktest i. Lige før logik, den er højere end raketvidenskab. Skal vi se. Logik er på 3. Vores raketvidenskab er kommet på 5. Man kan se, nu er den næsten på 4. Jeg ender ved at tjene rimelig godt. Nej. Ikke sæt dig selv på klapsiffen. Nej, vi nåede lige at gøre det. Nej. Undskyld dig, der gerne ville købe den. Er den mesterhack? Nej, den er kun fabelagtig. Den har 9, og det har slåskamp også. Vi giver den lige 2 mere. Den er også kun fabelagt. Nå, så venter vi bare på et mesterværk. Der er mange, der gerne vil købe. Send mere plopsi. Sådan. Så venter vi bare på et mesterværk. Så har vi fået malet et mesterværk. Det var dame også på tide. Det tager virkelig lang tid at male de her mesterværk. Eller, jeg ved ikke helt om det tager lang tid, men der går lang tid før det bliver et mesterværk. Vi har mistet vores berømmelse, så derfor lyser den her rød. Men det er jo ikke det, vi går op i, så det er også lige meget. Send mere plopsi. Så nu venter vi jo bare på det sidste mesterværk. Og så skal vi jo også have den sidste færdighed op. Den er også bare fabelagtig. De er alle sammen fabelagtige. Den der skal vi have sat til salg igen. Jeg begyndte at lave store, fordi det er meget tit de samme billeder, der er. Og jeg tror også bare, at vi skal snart til at bygge lidt videre, fordi den skal jo også op. Det er fedt, så mange, der gerne vil købe vores malerier. Vi er helt oppe på 16.000 nu. Også kun fabelagtige. Der er virkelig mange fabelagtige. Men nu bygger vi vores kat. Lukas Munch. I havnisserne. Nej tak, jeg er ikke interesseret. Det er altså ikke i haven. Det er raketter og malerier, og vi spiller. Det er ikke noget med haven at gøre, du. Der er en, der vil købe. Der er 2, der vil købe. Der er 3, der vil købe. Det er lige hvad for en, man ramte dem her, men vi tager bare lige alle 3 her. Så holder vi lige en lille pause her. Nu er noget
niveau 6. Sådan der. Og så kan vi jo... Vi laver et mellemstørre. Best Sterling. Ja, ja. Du må gerne få 1000. De tjener ret godt. Vi har 22.000. Det vil sige, at vi havde 23.000. Ma. Stop. Malte hun lige på vores... Det skal du jo ikke. Det er jo vores. Åh, hvad er det her? En skraldeplante. Den gider vi da ikke have. Hvorfor er du stoppet med det? Men lad os udforske rummet. Så har vi brusebadet, når vi kommer hjem. Hvad med dig? Det er fabelagtigt. Oh. Turbulens i vente. Anne-Sophie sætter forsigtigt sin raket i kredsløb over en mindre planet, befolket af rumvæsner. Men det er tydeligt, at noget er helt galt. Ionforstyrrelser i planetens hermosfære skaber problemer for rumskibets primære systemer. Anne-Sophie beslutter sig for at nødlande, hvilket er ganske fornuftigt, eftersom der ikke er andre muligheder. Forsøg at lande. Trænger til en reparation. Okay, det her går ikke så godt. Anne-Sophie styrter spektakulært ned på planetens overflade. Skadediagnostikken melder, at raketten ikke vil kunne flyve igen, før Anne-Sophie erstatter katalysatoren på den venstre kompressionsspiral. Det er en ligegyldig reservedel, indtil man mangler den. Anne-Sophie går ud af sit rumskib og påbegynder sin søgen. Ok. Hver gang vi skal prøve at sætte det selv. Mod øst kan hun se en flok sten, der strækker sig mod rumhimlen. Det ligner en blanding mellem en bjergkæde og en bunke granatrester. Anne-Sophie kan se noget røg, der svæver op fra en af topperne. Toppenø, ikke topperne. Dalen mod vest ser ud til at være nemmere at komme igennem, men der er intet tegn på liv i den retning. Vælg bjergene. Ændrede planer. Anne-Sophie gør sit bedste for at kæmpe sig igennem det umulige terræn, men det er alt for svært. Hun beslutter sig for at komme i bedre form, når eller hvis hun kommer hjem. Nu er dalen mod vest den eneste vej frem, men solen er ved at gå ned. Tag mod vest. Nej. Sæt til salg. Genopbyg. Godt, vi har masser af penge. 25.000. Og den bliver rimelig hurtigt op, synes jeg. Hvad står der her? Der er lige præcis lys nok til, at Anne-Sophie kan se en stor lejr. Men lejrens indbyggere har vist at fundet en mere sikkert sted at søge ly for natten. Lyden af en dyb brøl får hende til at vende sig om, og hende ser en flok uhyggelige bæster, der sniffer rundt i nærheden. Det er en farlig planet. Anne-Sophie beslutter sig for at prøve at klare turen hjem uden reservedelen. Sand mere blopsi. Godt, hvad har vi her? Et mesterværk! Vi skal lave 5 mesterværker. Nej, det havde jeg glemt. Nå, hvorfor er den her gået væk? Nu kommer den frem igen. Hvorfor gik den væk? Der er et stort popkunst. Skal vi have noget at spise? Spise morgenmad. Kattemad og hundemad. Det kan man jo også male. Er det et mesterværk?
Selvfølgelig er det ikke det. Jo, så tror jeg, der er regninger. Nej. Hent post. Selvsikker. Nå, den er allerede klar til at udforske rummet. Hvor langt er hun nået? Niveau 6, næsten niveau 7. Det er værd, hun skal udforske rummet her bagefter. Eller skal vi prøve lige at fange en... Wow! Så I, hvor lange ben hun fik? Åh, er det Jeffrey igen? Nej, det er Bjørn. Hej Bjørn! Har du tid til at vente på, at jeg er færdig med mit maleri? Jo. Måske hun løber efter ham. Bjørn, stop! kan vi ikke tage ham i en gruppe og tage ham over til os? Fordi... Eller klub. Nej, ikke klub. Handlinger? Tilføj til gruppe. Fordi at over på vores grund, der bliver vi jo hurtigere venner. Så gå herhen sammen. Bjørn kommer. Sådan. Fordi så bliver vi hurtigere venner. Vi skal ikke gøre nej af ham. Syng om lotteriet. Hov, skal vi prøve at se, om vi kan... Hov, det er ikke sådan der. Skal vi prøve at se, om vi kan finde lotteriet? Det tror jeg aldrig, jeg har prøvet før. Altså at vinde. Jeg har prøvet at købe lotterikupper. vis muskler... Nå, nu kan vi ikke gøre mere. Hov, vi er venner. Nå, så er det okay. Endnu et fabelagtigt. Hvis nu man havde... Hvad hedder det? Kopieret et mesterværk. Vil man så lave et ekstra mesterværk? Det prøver vi ved den næste, hvis jeg husker det. Og, hvem er du, og hvorfor kommer du ind i mit hus? Nå, det er Mortimer. Hej Mortimer. Så er det okay. Vi er jo venner. Og hun er træt. Nej, de der matematiske diagrammer, de bliver aldrig mesterværker. Stop, vi skal ikke dække bordet. Hvad skal vi prøve denne her gang? Klassisk maleri. Mellemstort klassisk. Farvel, Jørgen. Det var hyggeligt, du kom. Bess. For noget, der er mange valgmuligheder. Altså, jeg er nok lige nødt til at bede om 1000 simoloner mere, fordi jeg kommer til at bruge de sidste 1000 på skattekister i sådan et mobilspil, som jeg spiller. Men jeg lover, at jeg nok skal være mere ansvarlig den gang. Giv bedst 1000 simoloner. Jeg har desværre ikke råd lige nu. Påstår, at du aldrig har fået penge, at du aldrig har fået pengene igen. Men selvfølgelig har du ikke fået pengene igen. Nå, påtalt, at du aldrig har fået penge. Nå, vi prøver at give hende igen og se, hvad der sker. Jo. Altså, de er afsted. Åh, hvad skal der her? Farvel og farvel. Men du er jo gået for længe siden. Åh. Kan du komme i skraldespand? Det kunne. Ja. Men hvis jeg er blevet venner med en, har jeg så ikke gennemført... Eller, jeg er blevet venner med fem, jo. Har jeg ikke stadig... Er jeg ikke stadig fem venner? Troels, hvem er du? Hvordan kender vi dig? Fordi... Hun er en god ven. Han er en ven. Hun er en ven. Vi er også gode venner. Vi er åbenbart også venner. Og vi er gode venner. Så jeg har 6 venner. Burde du så ikke have gennemført en af dem her? Oh, please sig, det er et mesterværk. Det er det ikke. Selvfølgelig er det ikke det. Lad os udforske rummet lidt. Lotteriet lykkes? Hvad? Nå. Nej. Okay.
et befolket toiletsæde. Selv i rummet kan man høre naturen kalde. Anne-Sophie lander ved en tankstation ude blandt stjernerne. Det er rimelig klamt. Men da Anne-Sophie ser nærmere på toppen af toilettet, opdager hun, at der er beboet en masse små rumvæsener. Se nærmere på det. Da rumvæsenet opdager, at Anne-Sophie befinder sig højt svævende, over deres hoveder falder de øjeblikkeligt ned på knæ og begynder at messe. De tror tydeligvis, at hun er en eller anden form for Gud, der er kommet for at herske over dem. Skal hun blive hængende lidt, eller bare smutte videre? Bliver herske lidt. Lad os håbe, hun kommer hjem. Valgt. Rumvæsenet skubber nogle sten rundt og prøver at desperat at bygge en gård på en stor mugplet. Anne-Sophie kan kun komme i tanke om to forskellige typer af guder. De venlige og elskede, og de vrede og hævngage. Vær kærlig og elskelig. Og nu er vi nået niveau 7. Fedt. Vandets gave. Anne-Sophie ser nærmere på rumvæsenet. Det ser ud til, at de mangler vand til deres afgrøder. Det kærligste og venligste gør vil vel være at give det til dem, ikke sandt? Sprøjt med lidt vand. Byg et vandingssystem. Det er da meget sødere. Fremtidens infrastruktur. Rumvæsenerne vil aldrig mangle vand igen. Anne-Sophie er så gavmild. Rumvæsenerne er så noget så taknemmelig. Nu beder de om mere jord til deres marker og kvæg. Før dem mod mere land. Kommer de så og tager Sims-verden? Lad os prøve at se. Det forjættede land. Æret være Anne-Sophie. Hun trækker et bord hen til toilettet, så rumvæsenkolonien kan udvide sig. Nå, ja, det var på toilettet. Det er rigtigt. Rumvæsenerne klarer sig bedre nu, hvor de har masser af land at dyrke. Anne-Sophie er godt glad derfra. Vend hjem. Fedt. Jamen, lad os male et stort maleri. Og så tror jeg, vi siger tak for denne gang. Og så håber jeg, at vi kan klare det i næste afsnit. Fordi vi mangler kun to mesterværker, og så mangler vi så spillefærdigheden og raketfærdigheden. Men vi siger tak for denne gang, og håber vi ses i næste uge. Hej hej!